Jamen hygge halløjsov, så nu synes jeg, jeg sidder meget akavet, der er meget rodet også og sådan noget sådan der. Men det var lidt ærgerligt, for jeg optog egentlig en video i går, jeg synes selv, den blev, jeg synes selv, den blev meget god. En tuner biler, eller hvad man nu kan kalde det for video. Hvor jeg tunede den der ATV, der var gratis der, jeg kan lige prøve at vise, hvad den blev til. Når den lige kommer ned, men ellers så... Nå, det glemmer jeg selv. Min lyd fuckede, jeg kom til at indstille min mikrofon forkert. Det er fordi, der er sådan en... jeg der har en Blue Yeti, ved, der er sådan en ting, der hedder voice gain. Hvor at, hvis man skruer den meget op, så fanger den lyd, sådan, så den er meget mere følsom over for lyd. Sådan, så hvis man snakker lavt, eller på den anden side af et lokale, så kan den tage alt. Det er rigtig godt, hvis man er sådan en af de der mærkelige stodder, der laver ASMR. Hvor at, hvis man skruer den mindre ned, det er til at lade, så hvis man snakker lige ind. Men jeg kom til at stille den omvendt, så det kan faktisk godt være, at stille den lidt for lavt. Nej, det passer vist meget om at være plejer, men det lød forfærdeligt, det tænker jeg altså ikke lige at uploade, men jeg kan lige prøve at vise den, hvis jeg lige spawner den. Men ellers, der er planen i dag, som I nok ved for titlen, at jeg skal æde peyote plants. Jeg ved ikke, jeg kan først uploade det her torsdag, tror jeg. Og det var et event, som jeg ved, der vist nok startede i sidste torsdag, så det kan godt være, at det slutter her, den her, jeg sidder op til der onsdag, så... I må lige prøve at se. Det kan godt være, at I holder den uge ekstra, men ellers så kan det godt være, at I faktisk ikke kan længere. Men så er det jo så smukt, at I kan se mig gøre det, ikke? Nå, jeg kan lige prøve at spawne den her for jer. Det er sådan, jeg lavede den. Det er den her Varus her. Jeg ved overhovedet ikke, om det er sådan, man udtaler det. Ah, men for fuck's sake. Oh. Så får vi da noget at lave. Nu skal jeg beskytte min business. For første gang nogensinde, når jeg prøver at spawne den, og Prison Mark 2, så spawner den i første forsøg, uden jeg skal ringe efter og reparere den. Lidt synd for ham, der gerne vil vise mig hans bil, den var faktisk forholdsvis pæn. Men sidst der lavede vi jo mange nede i byen, så jeg tænker, at jeg tager et par stykker op på landet. Jeg ved ikke, hvor mange vi når at tage, om det bliver en 4 eller sådan noget. Nu er heller, det er nok lidt uinteressant at se mig forsvare mit business. Så kan være, jeg lige skipper den over. Jeg er også helt nøj på, jeg får karakterer, standpunktskarakterer om 19 minutter. Jeg er altså lige nødt til at afbryde mig selv, hvis jeg stadig optager på det tidspunkt, lige for at se. Men så er det smukt, at det ikke er live. Klip det fra. Og apropos klip fra, det kunne være, at jeg lige skulle klippe det her fra, som jeg sagde, mens jeg forfører min business. Jeg kan bare godt lide at kæfte op. Når jeg sidder og lytter efter en hel dag, så det er altid dejligt, at lige når en skoledag er færdig, det er bare sådan mega kedeligt, så kan man bare sidde og kæfte op alt, hvad man har lyst for sig selv. Åh, det er den helt slemme. Åh, nej, jeg skulle stoppe med at snakke. Men så ramt af de idioter. Jeg mener, hov, ja, vi ses om lidt. Men det er lidt træls altid at være på den. Åh, jeg skulle stoppe med at snakke. Men så lad det være med at køre videre, mand. Stjernepsykopat. Ej, okay, godt. Jeg tager det med. Jeg synes, det er sjovt at høre mig selv rage. Så jeg også raged i går, og så havde jeg spillet CSGO, fordi det sad bomben og overtalte mig til. Så lige pludselig når jeg tænker over det, så sidder jeg rager på jysk. Så bomben sendte mig nogle clips med det. Jeg kan faktisk lægge det ind over her, hvis jeg skal have nogle demonstrationer. Bommel sad og gemte noget af det, han synes, det var sjovt. Hvorfor skal jeg posterer ham ikke? Hvad jeg afslører det her spil? Jeg forstår ikke, hvorfor folk gider at spille. Det er ikke sådan, hvor den fungerer. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg har selvfølgelig lige været i Jylland, men altså, jeg tænker... Man kan så også sige, at de fleste mennesker, jeg sidder og snakker med, er fra Jylland. Især her for tiden, fordi... Altså, alle dem sådan, de sidste par år, som jeg har snakket mest med, når jeg sidder og spillet, det har været sådan der... Det har været jyderst, det nok der, der kommer fra. I don't know. Det var spøjst. Nå, men nu kan jeg ikke spawne den her, men så gør jeg har to oppressors. Næsten lige så godt, som at den ikke gider spawne sådan der. Nå. Første sted. Jeg kan ikke engang huske, hvad det er, jeg har nået at være endnu. Det er noget tid siden, jeg har været det, men jeg kan huske, at jeg aldrig rigtig nåede at blive en rigtig kat. Og jeg tror ellers, det er nede i byen, man bliver det. Men jeg gad godt være sådan en helt almindelig huskat. Det er sådan, det er faktisk mit mål i livet, det er at blive en kat, når jeg dør. Selvom jeg ikke tror på sådan noget, så kunne det være okay. Jeg fik faktisk, vi havde sådan en karaktersamtale i dag i oldtidskundskab. Kæft, hvor fik jeg meget ros, mand. Det kom lidt uventet. Jeg tænkte, jeg ville få 7 eller et eller andet. Så hun siger, hun vil give mig 10. Så jeg roste til en eller anden opgave, jeg lavede. Og sådan rigtig sådan... Om jeg synes helt, det er spændende hver gang, jeg ser, du rækker hånden op. For du plejer at have noget meget godt at sige og sådan noget. Sådan noget. Jamen tak. Nå, det skulle være på sådan en... noget, der ligner det her agtige sted, skulle den spawn. Det kunne jo være, at vi var lidt heldige. Og at det var her. Jeg tror faktisk... Altså, nogle gange så spawner de bare ikke. Altså det er også en hændelse, der sker. Eller... mulig hændelse, eller... Og det tror jeg, det er lidt... Eller også lige deroppe, det er også en mulighed. Var det ikke der, jeg var? Åh, der!
Så lad os se, hvad det bliver til. Og seriøses... en fugl? Ja, okay. Det kan vi selvfølgelig også bruge. Nu skal jeg... Okay, take off. Og så skal jeg trykke mellemrum, hvis jeg vil lande. Okay. Og så kan jeg skide. Eddersame vil være meget lort oppe i sådan en fugl på en gang. Og så ved jeg ikke, om bruger man WASD, eller bruger man normal flyvetast. Man bruger WASD, okay. Kan få se en dum ud, den her due der. Bare åben mund. Ej, jeg vil sige, det, selvom det er meget fedt at kunne flyve, så er det faktisk ret nederen at være en fugl. Ej, det er ikke fordi, det er bare totalt flyangreb-agtige hastigheder, vi har at arbejde med, når vi lige lander. Skal vi styre den ind i noget for at dø på en fed måde som fugl? Fordi nu er det, ja, jeg må klaske ind i forruden af en bil. Ej, han kører sådan en psykopatbil, ham der, det er ikke lige så sjovt. Ej, fint, ikke? Okay, det er faktisk ikke så nemt, som jeg troede. Og der kommer en eller anden støjet en Volvo der. Ej, prøv at, den reagerer meget langsomt. Ej, ja, okay. Godt være, jeg ikke skal tage karriere i at være en fugl. Og så er der et andet område, vi godt kan overveje at sætte til. Og det er oppe på toppen af Mount Chiliad. Det er selvfølgelig ikke så mange mennesker deroppe, men ja, nogle gange står der nogen. Nu må vi se. Håber jeg bliver til noget andet end en fugl. Jeg tror faktisk ellers, at det er nok det, der mest sandsynligt bliver til en fugl omkring bjerget der, fordi... Hvad er der ellers? Det er ikke fordi, du finder vildsvin op på toppen af høje bjerge, vel? Altså, at det ved jeg faktisk ikke en skid om, det kunne jeg forestille mig, men... jeg håber ikke lige, at høre den der blender, der er nogen, der står... eller min mor står og laver noget, jeg kunne forestille mig, var mad. Ellers ved jeg ikke, hvad man skulle blinde. Skjule lig eller sådan noget, blender hjernen, og serverer sådan en smoothie for sine gæster eller sådan noget. Okay. Det var tæt på nogle skilte, og det der, det kunne ud... Ja, jeg kan se. Please ikke blive en fugl. Men det er altid, når jeg siger, please ikke blive, så er chancen for, at den bliver 20 gange større. Hvis jeg siger, please blive, så bliver chancen 20 gange mindre. Man kan sige, et eller andet sted bliver en kat, ikke? Men jeg vil hellere være sådan en rigtig kat. Det er det måske lige grov nok kat. Svært til at sige, at du gerne vil blive en hund, og så bliver du en bjørn eller sådan noget. Altså normalt så står der jo de her to stodder herhen, man skal jo gætte på lige den ene gang, hvor man faktisk har brug for dem. Så, nå, du har set mig. Ej, prøv lige at være med at falde din kat, mand. Og lige nu, jeg normalt ser altid din kat, sådan noget for sjov og sådan noget. Men nu er jeg faktisk en kat. Altså, nu er det ikke fordi, at jeg har stået og lavet vedløbskonkurrence med mine katte, vel? Men jeg er ret sikker på, at katte kan blive væsentligt hurtigere end mennesker kan. Især sådan en stor motherfucker kat. Ej, jeg hælder også ind på dem. Der er langt ned ad bjerget, Maja. Og jeg kan godt komme her. Og lad være med at falde eller eller andet dø på dem. Og jeg faktisk gerne sætte tænderne i dig, mens du stadig er levende. Ellers er det ligesom ikke sjovt. Ligesom katte, de leger med deres mad, før de dræber dem. Men så kom her. Jeg skal lige være sikker på at være helt tæt på. Du skal ikke løbe ud over kanten. Sådan der. Ja, lige præcis, mand. Jeg sparer dig vist, hvor mange gange der var en af de der NPC-katte, der havde gjort det på mig i story mode. Så må du godt forstå min vrede. Men så har vi også prøvet at være en kat. Jeg tror desværre ikke, at der er så meget spændende at lave her på bjerget andet end hop ud. Det kan godt være, at den ikke er stejl nok. Ja, det der, det kunne godt lige noget, der var stejl nok. Ja, okay. Og spawner vi her. Så er der at se, der er en dernede ved siden den der hashfarm der. Tæt på i hvert fald. Sådan omkring her, tror jeg. Og så skulle den gerne stå tæt på et træ. Hvis I selv vil se, hvor det ligger hen, så hvis I søger på... hvad fanden var jeg søgte på? Bare GTA 5, POC. Plant Locations GTA Online. Eller ja, POD Plant Locations GTA Online, tror jeg søgte på. Og så fik jeg GTA Wikia. Det er en udmærket hjemmeside. Nu tænker jeg lige, vi kan tage den og så en til. Det kan faktisk godt være. Ej. Jo. Det kan faktisk godt være, at den her video faktisk kommer op fredag, når jeg tænker over det. Jeg tænker måske gerne, at jeg vil have en tuner bil video ud inden da. Eller det kan godt være. Det kan godt være, at den først kommer ud om rigtig lang tid, den her video her faktisk, fordi jeg tænkte også, at jeg vil streame i weekenden. Og så kan det godt være, at jeg skal lave en... det ved jeg ikke, det finder jeg ud af. Det kan godt være, at det, nu sagde jeg tidligere, at den kom ud lørdag. Det ved jeg ikke, om den gør. Det må jeg lige se på. Eller også så... så uploader jeg en tuner biler i aften. Det har jeg faktisk tid til. Ikke fordi det tager alverdens lang tid at lave en tuner biler video. Det er noget af det, der er nemmest at lave. Men det er meget fint, altså folk vil gerne se det. Og det er sådan... Der er nogen, der ikke synes, det er så interessant, så må de jo bare lade være med at se det, det er fint. Ej, pis. Og nu er jeg så tæt på en løb, altså bare. Men, altså alle de biler, jeg har tunet, dem, ej, nu tager jeg igen. Dem lægger jeg op, jo mindre jeg lige fucker lyden op, selvfølgelig. Der kommer selvfølgelig et nyt tilbud i morgen. Ja, fuck det. Ikke fordi jeg mangler penge, jeg har lige tjent bare 500.000 i dag, på grund af huset kan blive inviteret til et heist. Og der er vist det her træ, den lå ved. Ja, det var det også, simpelthen. Hvad hedder vi den?
sige, han er meget effektiv til at æde det der. Rør bare læberne, så er det forsvundet. Ej, men prøv, jeg gider ikke være en hund. Nu er jeg også sådan en, altså. Jeg har ikke noget imod hunden som sådan. Jeg kan næsten, jeg tror bedre, jeg kan lide katten, end jeg kan lide hunden selv. Men jeg synes også, hunden er søde. Men sådan en hund her. Ved ikke, hvad hedder det? En bulldog eller sådan noget? Fransk bulldog? Jeg ved det ikke. Det forstår jeg ikke. Selvfølgelig, hvis I godt kan lide nogle hunde, fred være med det, det skal jeg have lov til. Jeg forstår det bare ikke. Hvis jeg vil have noget af den her størrelse, så skulle der være en kat. Og hvis den skulle have noget af den her størrelse, så skulle kraften ikke være så grim som den her. Så han siger det også. Han siger også, den er grim. Okay. Nu er jeg bange. Okay, sindssygt. Han må faktisk gerne aflive mig. Det har jeg faktisk ikke noget imod. Ikke så længe jeg er så grim her. Ej, ved du hvad, vi gør det selv. Ej, pis. Der er altså lidt mere stil deroppe. Vi kører over en R8 eller en gammel lorte minivan, eller hvad det er, der kører der. Ej, det er en BMW. Fair nok. Ej, okay. Det var ikke. Og en rimelig stålagtig hund, den her. Den døde, ikke? Fuck det. Hvordan går man ud af der, mand? Jeg vil ud. Jeg gider ikke mere. Hold Q ind. Hold G ind. Bare dræb mig. Den sidste den ligger også lidt langt væk fra alting og alle. Eller alt og alting. Den ligger oppe på Mount Gordo ved siden af sådan den der sø, som de fleste guitarspillere nok ikke vil eksistere. Og bare sådan en okay bil og noget der. Den havde den tunet pænt nok, hvis den egentlig skulle være sådan en rally. Og så bliver jeg nok til en fugl igen eller noget møg. Om det var fint nok, for jeg kan huske de første af de her videoer jeg lavede, der bliver jeg til sådan nogle dårdyr. Eller hvad hedder det? Hjorte. Hvis du holder space nede, flyver hurtigt, og siger han, det tror jeg ikke. Altså, der er selvfølgelig det der. Gør man det egentlig? Jeg tror det samme, jeg føler lidt det samme hastighed. Det kan jeg hurtigt finde ud af, der står en hastighed her. Nede er det 100. Altså, det smager selvfølgelig. Du holder dig tættere på jorden hele tiden ved at holde mellemrum inden. Men jeg tror, at det handler bare om, at du er nede ved jorden. Så hvis du er her, så skal du holde mellemrum inden, fordi så er der ikke. Nå, hvor ligger den henne? Den ligger at det er faktisk utroligt svært at se på det kort der, når man lige må prøve at zoome ind. Og den ligger faktisk overhovedet ikke der. Åh, det er den sø der. Nå, den kan man bare se. Der er den sø, hvis jeg faktisk ikke eksisterer. Som jeg sagde, som de fleste guitarspillere ikke vil eksistere. For den anden vidste jeg godt eksisterede, men den her, det vidste jeg faktisk ikke. At der lå en sø her. Det har jeg aldrig nogen sådan tænkt over. Der bliver jeg helt overrasket. Det er sjældent, at jeg kommer steder i guitar, jeg ikke vidste findes. Der skulle gerne ligge en eller anden grøn lort et eller andet sted. Ej, den er lidt våd, den er presset dem lidt. Det er pisse svært at se på billedet. Altså, den ligger ved siden af en sten, og så ligger den til på nogle planter. Ja, hurra, der. Nå, men der er noget også til eller andet. Hvad fanden er det? Ej, vi vil sige, hvis man ikke skal have en hund af sådan en størrelse, så skal der det der. Og det der, det er endnu værre. Sådan, altså, sådan en pudhund, og så folk, der klipper dem, som om det er hunden svømme. Ej, det tror jeg ikke, de kan. Kan hunden angribe hinanden? Ja, det kan de godt. Det var også ret godt stadig til Surrey, det der. Nej, det kan det ikke. Jeg vidste ikke, at han døde af et bid. Nå, men det kan godt være, at det var for det for i dag, så det synes jeg bare lige, det var meget hyggeligt lige at blive til dyr igen og sådan noget. Det er lidt anderledes, end hvad vi plejer. Det var jo samme event for et par måneder siden. Jeg tror omkring Halloween eller sådan noget. Måske i hvert fald noget tid siden. Men ellers, der smutter jeg nu, så det kan godt være, at I ser. Jeg tror, jeg er optaget en 200-bil-video nu, som så kommer op for jeres vedkommende i går, så. Eller hvornår nu bliver det, tror jeg, det gør. Så ellers, der ses vi. By the way, regner med at streame. Måske to gange i weekenden. En gang GTA, en gang Red Dead. I hvert fald en gang GTA. Så ja, I må hygge jer. Vi ses. Hihi, og sådan noget, det kan jeg ikke finde mig.